Lige om lidt har vi premiere på familieforestillingen Pagten på store scene. I Aarhus Teater Læring arbejder vi med at få dramaet ud at leve på skolerne gennem workshops, undervisningsmaterialer og lærerkurser. Til Pagten har vi blandt andet lavet dette undervisningsmateriale, der giver dig konkrete værktøjer til, hvordan du kan arbejde med forestillingen i undervisningen og klæde dine elever godt på til mødet med teateret. Det skal ligne papir, men det bliver lavet i filt. På aarhusteater.dk kan du finde meget mere om vores forskellige undervisningstilbud. Vi ses i teateret, for husk, uden hinanden er vi ingenting.